hvor jeg har prøvet at påvirke lovgivningen omkring kliniske forsøg, og faktisk også med en vis succes, hvilket jeg er meget forbløffet over. For jeg har aldrig haft succes med danske politikere. Peter er leder af den danske afdeling af det, der hedder Cochrane Center. Peter er professor, og Cochrane, så vidt jeg husker, Peter, det stammer fra en by i Skotland. Ja, det er en skotsk epidemiolog. Ja, en skotsk epidemiolog. Ja. En herre, der hedder Cochrane, der ligesom har stået for det arbejde, som Peter står for i Danmark. Peter netop har udgivet 2 bøger, en på engelsk og en på dansk, omkring gangstermetoderne i medicinalindustrien. Så det er en kæmpe ære at have en af verdens førende forskere på feltet her i Helsingør blandt i dag. Skal vi ikke starte med at give Peter en stor hånd? Nu vil jeg starte, og rollerne er sådan, at jeg er praktiserende læge, og Olga er en gravid ung pige, som I kan se. Og så kommer Olga til lægen her, og så siger han, nå, hvordan går det med graviditeten? Fint, jeg mærker ikke noget. Og du er slet ikke bekymret for, om du kan passe barnet, når det kommer? Nej, overhovedet ikke. Jeg er hjemmegående, og jeg har masser af tid til at tage mig af det. Jo, men er du klar over, at man kan godt have en depression uden at vide det? Nej, det vidste jeg ikke, men jeg har det fint. Jo, ser du, hvis man nu alligevel har en depression, så vil det jo være godt at opdage den. Ja, men jeg har det jo fint. Jeg synes nu alligevel, du skulle gennemgå denne her test for depression, jeg har. Okay, og hvad så, hvis den er positiv? Jamen, så kan du få et lægemiddel, der kan hjælpe dig. Jamen, jeg fejler jo ikke noget, så hvorfor skal jeg gennemgå den der test? Det anbefaler Sundhedsstyrelsen. Nå, men kan du så ikke bare melde dig selv ud af Sundhedsstyrelsen? Undskyld, det var en vittighed. Ja, det må man ikke. Nej, vi er forpligtet til at følge Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Så hvorfor i alverden anbefaler Sundhedsstyrelsen screening af gravide som mig? Jeg er jo rask. Ja, det kan jeg sgu heller ikke forstå. Men Sundhedsstyrelsen har nogle psykiatriske eksperter, som alligevel synes, det er en god idé. Okay, og hvor mange som er rask får den her screening til en depressionsdiagnose? Ja, omkring en tredjedel af de raske får en falsk depressionsdiagnose, når de bliver screenet. Okay, og hvordan virker den her medicin så? Ja, den er kemisk beslægtet med amfetamin, og den virker også ligesom amfetamin, og det er også svært for patienterne at holde op igen, ligesom for amfetamin og andre narkotika. Hvad er den mest almindelige bivirkning? Ja, jeg er ked af at sige det, men det er seksuelle problemer. De rammer omkring halvdelen af patienterne. Det kan være manglende lyst til sex, impotens, manglende evne til at få orgasme, også for manden, hvis han tager de her lægemidler. Hold da op, okay. Så hvordan er det så med selvmord? Deprimerede personer, de har jo en større risiko for at begå selvmord. Men det hjælper medicinen vel på, ikke? Så... Når man er så ung som dig, så øger medicinen tværtimod risikoen for selvmord. Og den kan også give fosterskader, det skal jeg vel også lige fortælle dig. Men altså, risikoen er ikke så stor, men den er klart forøget. Du godeste alt for barnet. Tak for alle disse oplysninger. Du behøver ikke give mig den skema overhovedet. Jeg ønsker ikke at risikere at få den forkerte depressionsdiagnose og en forkert behandling. Min mand og jeg, vi er faktisk rigtig glade for sex, og jeg har hverken lyst til at få narkotika på recept, eller begå selvmord, eller føde et misdannet barn, så nej tak. Nå, jamen, okay da. Ja, jamen, farvel igen. Ja. Psykiaterne kan jo være lidt svære at få i tale, og jeg har undervist dem ved et par lejligheder, senest i november sidste år, hvor der var omkring 100 danske psykiatere, og der startede jeg med at vise en fantastisk film, der er lavet af nogle af mine venner, om Motivational Deficiency Disorder. Den findes på YouTube.
Ray Moynihan er journalist fra Australien, og han ligger på stranden og siger, I was always told I was lazy, but now I know I have a disorder. It is called motivational deficiency disorder. Og så gør den jo tyk grin med det hele, og der er selvfølgelig et lægemiddel mod motivational deficiency disorder, og så videre, og så videre. Og psykiaterne var fuldstændig knust af grin, fordi den er meget, meget begavet lavet. Og så fortalte jeg dem jo, det her er måske nok sjovt, men meget af det, I laver, er sådan. Og så blev der stille i auditoriet. Og så fortsatte jeg med nogle af de ting, som jeg vil fortælle jer her. Men jeg er glad for, at psykiaterne stadig kan holde ud og invitere mig, fordi jeg provokerer dem hver gang. Så jeg har ofte oplevet, at de har taget godt imod mig. Jeg har også ført lange e-mail-diskussioner med dem, indtil pludselig, at der bliver meget stille i den anden ende, og vedkommende bliver sur, fordi jeg for eksempel siger, jamen hold nu op. Altså, at stille diagnosen depression er jo ikke ligesom at tælle elefanter i Afrika. Der tager vi ikke fejl og tæller nogle giraffer sammen med elefanterne. Vi ved godt, hvad det er. Men depressionsdiagnosen, kriterierne for den er gået ned og ned og ned igennem årene. Så for mange år siden, hvor man ikke havde lægemidler imod depression, så var der kun 1/1000 så mange, som man kalder depressive, som der er i dag. Og hvis man mister en ægtefælle, så i DSM-3, så skulle der gå 2 år, før man kunne tillade sig at blive kaldt deprimeret. Så kom DSM-4, nej det var 1 år, så kom DSM-4, der skulle kun gå 2 måneder. Nu har vi DSM-5, hvor der kunne hjælpe med kun skal gå 2 uger. Og hvis man stadig er ked af det efter 2 uger, så kan man få en depressionsdiagnose. Og ja, det er få ægteskaber, der er så dårlige, som man kun er ked af det i 14 dage efter altså trods alt, det er en opgave at være gift, men ikke, altså, det er alligevel for meget. Så psykiaterne har opbygget en række myter, som ledende psykiatere tror meget på. Og det gør mig stærkt betænkelig, fordi myterne er forkerte. Lad os nu tage en af de værste. Hvor effektive er de her lægemidler? Altså, i virkeligheden, deres hovedvirkning har medicinalindustrien fået ned til 5%. Er kun 5% for seksuelle forstyrrelser. Men når akademikere, der ikke er lønnet af medicinalindustrien, undersøger patienter, som aldrig har haft seksuelle problemer, altså aldrig mener, normalt fungerende personer, og så de bliver sat i et antidepressivt lægemiddel, og så undersøger, hvor mange af dem får så seksuelle problemer. Det er halvdelen. Så det vil sige, at det industrien har bildt os ind, det er en 10/10 af den rigtige frekvens. Det vil sige, at disse piller skulle have været solgt som pillerne, der ødelægger dit sexliv, for det er den vigtigste virkning. Men det giver jo ikke noget stort salg af lykkepiller, som det hedder i folkemunde. Det er nærmest ulykkepiller, hvilket jeg tillod mig at kalde det i fjernsynet. Men så lad os tage den antidepressive virkning. Hvor god er den så? Det er også voldsomt overdrevet, fordi selv i Sundhedsstyrelsens forskellige udmeldinger og anbefalinger, der overdriver man, for der har siddet psykiatere, der har samarbejdet med Sundhedsstyrelsen, som er lønnet af medicinalindustrien. Jeg har anmeldt Sundhedsstyrelsen til ombudsmanden for et halvt år siden, og de har endnu ikke taget stilling til, om de vil behandle klagen, men nu kommer den altså ud i det offentlige rum, fordi det er simpelthen for galt. Og hvordan er det så med disse psykiatere, der er på lønningslisten? Det skal jeg lige tage, før jeg fortæller, hvor lille effekten er af antidepressive lægemidler. Det skriver jeg om i min bog. Psykiatri er det fag i Amerika, der modtager flest penge fra medicinalindustrien. Og de psykiatere, der er på lønningslisten, udskriver flere antipsykotika til børn end andre psykiatere. Antipsykotika er dødsensfarlige. Jeg har beregnet, at Zyprexa alene formentlig har slået 200.000 personer ihjel. Det står i min bog. 200.000 personer. Man skal godt nok tænke sig meget om, før man giver et antipsykotikum til nogen som helst, og især et barn. Når jeg kritiserer de læger, der er på industriens lønningsliste, så får jeg jo at vide, ja, men det er jo naturligt, at industrien tager de dygtigste læger til at vejlede sig.
som konsulenter og i advisory board osv. Og det er også naturligt, at Sundhedsstyrelsen vil have de dygtigste læger til at vejlede sig, når der skal udskrives retningslinjer. Men sådan er det ikke. Der er nemlig omfattende dokumentation for, at læger, der er på industriens lønningsliste, i højere grad end andre læger, bruger lægemidler i stedet for andre behandlinger. Det er relevant for jer. Bruger meget dyre lægemidler, selvom der er billige lægemidler til rådighed, der er lige så gode, og hvor vi kender meget mere til skadevirkningerne, fordi det har været på markedet i mange år, og så videre. Så læger, der er på industriens lønningsliste, er faktisk dårligere læger end andre læger. Det vil jeg gerne slå fast. De bliver påvirket af den kontakt med de søde og rare mennesker, som udstopper dem med så mange dollars, eller euros, eller kroner, eller hvad det nu er. Det er ikke så mærkeligt, det er meget psykologisk forståeligt, men det er ikke hensigtsmæssigt for patienterne. Der er det jo sådan, at den litteratur, der står til vores rådighed, er upålidelig. Industrien holder negative forsøg tilbage, og de manipulerer med dataanalysen med de forsøg, de publicerer, så det kan vi heller ikke stole på. Så det, der er ude i det offentlige rum, det er meget overdrevet. Det står også i min bog, hvor meget overdrevet det er. Men hvis vi nu kun bygger vores viden på disse overdrevne offentliggjorte forsøgsrapporter, så er det sådan, der er Cochrane Review, som viser, at hvis man får et SSRI-præparat, så har 60% fået det bedre efter nogle uger på præparatet, og 50% på placebo. Der er altså en forskel på kun 10%. Det vil sige, at 9 ud af 10 patienter får ikke glæde af behandlingen. Og det er under optimale omstændigheder, hvor industrien har snydt med forskningen. I virkeligheden er det meget, meget mindre. Og det gør jeg meget udførligt rede for i min bog. Og når jeg så har været i medierne, så kommer The Establishment jo omgående efter mig og siger, at ja, men det kan godt være, at effekten ikke er så god, men så får de jo glæde af placeboeffekten, som er på 70%, siger de så. Jeg ved ikke, hvor de har de 70% fra, men det er i hvert fald løgn. Og der er en ting, der er endnu værre. Man kan ikke i et forsøg, hvor den ene gruppe har fået SSRI, og den anden har fået placebo, sige noget om, hvor stor placeboeffekten er. Den er nemlig ikke 50%. Hvorfor er den ikke det? Nej, for hvis man havde haft en tredje gruppe, der ikke havde fået nogen behandling, ikke engang en placebo, så ville omkring halvdelen være kommet sig af sig selv. Det vil sige, at det er ikke en placeboeffekt, det er sygdommens spontane helbredelsesforløb, som hovedsageligt udgør de 50%, der er blevet bedre på placebo. Vi har nemlig også lavet et review om placeboeffekten for 12 år siden, min seniorforsker og jeg. Og den er meget lille. Den er så lille, så det kan man sådan set godt se bort fra. Så det der med, at der skulle være en stor placeboeffekt, det passer så heller ikke. Godt. Så fik vi pillet effekten ned, hvor den hører hjemme. Den er meget lille, men så er der det ved det, at både patienter og læger bliver bedraget af den såkaldte kliniske erfaring. Man gør noget, og hvor det hjælper, allerede efter 3-4 uger begynder jeg at få det bedre. Jamen for pokker da, det ville du også have fået, hvis du ikke havde taget noget som helst for de flestes vedkommende. Det er meget svært som læge ikke at suge til sig af sin kliniske erfaring, så de bilder sig selv ind. Det er frygtelig effektive lægemidler, det her. Det er det jo ikke. Det er det. Rystende synes jeg at konstatere, at de ligner og virker som amfetamin, fordi så er det jo i virkeligheden bare narkotika på recept, ikke? Og narkotika skal vi omgås meget varsomt og bevares. Der er der nogen, der kan have glæde af det, men vi skal prøve at bruge det i så kort tid som overhovedet muligt. Ikke også? Det er ikke det, der foregår. Jeg bliver vred. Ja, jeg har en god veninde, som er medicinstuderende. Hun havde problemer med studierne eller problemer med kæresten. Og så gik hun op til en psykiater eller praktiserende læge og fik at vide, du er deprimeret, ligesom du siger, du er skizofren, ikke? Ja, og så bliver man udstyret med sådan en lykkepille, og Gud hjælpe mig, om jeg ikke også nogle gange hører, at en psykiater har sagt, du skal regne med at tage det resten af livet. Det er en førstegangs konsultation, og det er et forbigående livsproblem. Det synes jeg er næsten kriminelt. Og der er det jo sådan, at den kliniske erfaring jo også bedrager psykiaterne, fordi de har jo erfaring for, og det har de praktiserende læger også, at når de så prøver at holde op med de her lykkepiller efter 3 eller 6 måneder, så er det rigtig svært for mange af patienterne at holde op.
Og det tolker de og fejltolker, som om du har stadig brug for lægemidlet. Og det er da rigtigt, at nogen, der prøver at holde op, at nogle af dem føler sig depressive igen. Men man ved jo ikke, hvordan de havde følt det, hvis de slet ikke havde fået nogen behandling. Der ville mange af dem have haft det fint. Men i og med, at de har fået et SSRI, som er en slags narkotikum i en periode, så er de blevet afhængige. Sådan er det. Og det vil psykiaterne heller ikke erkende. Og en af mine PhD-studerende har lige forsvaret sin PhD, hvor hun har sammenlignet SSRI med benzodiazepiner, det man kaldte Mother's Little Helper i Rolling Stones vidunderlige sang, ikke? Til vores store overraskelse, så fandt hun frem til, at 37 ud af 42 ophørssymptomer, når man prøver at holde op, er fuldstændig de samme på SSRI'er som på benzodiazepiner. Selv kramper kan man få, hvis man prøver at holde op med en lykkepille, ligesom med benzodiazepiner. Det kan godt være, at det er værre at holde op med et benzodiazepin, men jeg ved det ikke. Det er ikke ordentligt undersøgt. Men psykiaterne prøver at sige, at det er bare sygdommen, der er kommet igen. Men kan I så fortælle mig, når det er svært for folk, der har angstlidelser, eller OCD, er det ikke det hedder? Ja, Obsessive Compulsive Disorder. Det har ikke noget med depression at gøre. Hvorfor får de det så også sådan? Og raske, frivillige medicinstuderende, der bare skal tjene penge til studierne, efter få uger, har de også svært ved at holde op. Det er da ikke sygdommen, der er kommet igen. Hvordan kan man lukke øjnene så meget? Jeg sagde det til psykiaterne i november på Hockenhalk eller sådan noget. Det der slot derovre i Nyborg. Hockenhavn eller hvad det hedder. Holkenhavn. Ja, det er svært, ikke? Jeg sagde det til dem, og jeg blev mødt af vild modstand. Jeg siger, nu skal jeg ikke nævne navne, for han er faktisk en sød fyr, men ja, siger en professor i psykiatri, så jamen, jeg kan da sagtens, jeg har ikke nogen problemer, jeg kan sagtens holde op med de her patienter med SSRI. Til alt held var der 2 udlændinge i auditoriet. Der var nemlig David Healy, og så var der Giovanni Fava fra Norditalien. Og de kom mig begge 2 til undsætning og sagde, at det passer i hvert fald ikke. Det Peter siger er rigtigt. Og italieneren har selv lavet en undersøgelse, hvor han har vist, hvor svært folk har ved at holde op. Selvom han trappede meget langsomt ned over mange måneder, var det svært for folk at stoppe med de her tabletter igen. Og det er derfor, vi sælger så mange af dem, at hver eneste af os kan være i behandling i 6 år af hele vores liv. Det er jo absurd. Hvordan kan psykiaterne sige, at det er underbehandling, der er problemet, og ikke overbehandling? Det bringer mig meget hurtigt ind på en anden myte, som er meget sejlivet, og som faktisk også gør mig vred. Og den har I hørt. Det er den der med, og der kan jeg godt nævne navne, fordi det har han sagt offentligt, Poul Hvidbæk for eksempel, at give et SSRI-præparat, det er jo ligesom at give insulin til en diabetiker. Og det ønsker vi vel ikke at holde op med, eller hvis det virker, og sådan et eller andet kan han finde på at sige. Jamen det passer jo ikke. Den der hypotese om, at deprimerede mangler serotonin i hjernen, den holder ikke vand. Den er blevet lagt død for år tilbage. Og jeg må sige, at den er de efterhånden godt klar over i dansk psykiatri. At den holder sgu ikke rigtigt. Og der er altid lavet nogle dårlige undersøgelser, der viser, at det industrien gerne vil have, ikke? Det er sådan et godt salgsargument. Ja, du mangler serotonin. Nu får du lige noget i en pille her, ikke? Fint. Ja, men de gode undersøgelser, der er lavet, de har overhovedet ikke kunne bekræfte, at det holder ikke det ringeste. Og et af de vigtigste argumenter imod det er vel i virkeligheden, at SSRI, de øger serotonin. Men der findes lægemidler, der virker på depression, der sænker serotonin. Det er jo i virkeligheden sådan noget købmandssnak, ikke? Din hjerne er i kemisk ubalance. Nu får du noget, der retter op på din ubalance, ikke? Det er som at gå i hjemme.
Jamen, det er jo også forkert. Man har aldrig kunne vise, at der var en kemisk ubalance, men det, der sker, er, at man skaber en kemisk ubalance ved at give SSRI-præparater. Og det ved man. Hvorfor gør man det? Fordi når der kommer så meget serotonin op i hjernen, så lukker receptorerne ned. De forsvinder. Hele organismen er en meget, meget fin homeostatisk mekanisme, og når man trykker den ene vej, så trykker organismen den anden vej, fordi nu prøver man jo at forstyrre balancen, ikke? Og de der receptorer forsvinder så. Og hvad sker der så, når man holder op med at give SSRI? Så er der pludselig for få receptorer, og så får man forfærdelige symptomer. Og nogle af dem kan godt være depressionssymptomer. Og så er der mange andre symptomer, som elektrisk stød igennem hovedet, og jeg ved ikke hvad. Ting folk aldrig har oplevet før, og som faktisk kan føre dem til selvmord. Så perioden, når man holder op, er også farlig. Det ser ud til, at hver gang man gør noget, så er det farligt. Når man starter SSRI, så øger der risikoen for selvmord. Når man øger dosis, eller laver om på tingene, eller holder op, så er det også farligt. Så det var det der med den kemiske ubalance, for det er noget, vi skaber. Og det er der, Robert Whittaker er så fantastisk. Og det er godt, at hans bog kommer på dansk, fordi den er meget, meget imponerende. Han er videnskabsjournalist, og jeg har hørt ham holde foredrag på Hormonhospitalet sidste år. Og han er en meget grundig mand, og han sørger for også at have nogle dygtige psykiatere, han arbejder sammen med, så han afstemmer, hvad han skriver, så han er sikker på, at han ikke bevæger sig ud af en tangent og bliver beskyldt for at være antipsykiatrisk, ligesom Ronald Lang lancerede der i 60'erne, ikke? Og jeg har lært meget af hans bog, og det er dybt, dybt skræmmende. Hans påvisninger af, at altså for det første griber han fat i insulin-ideen og siger, hvis det nu var rigtigt, at nu havde vi fundet nogle fantastiske lægemidler, der går ind og korrigerer noget, der er forkert, så må det jo være sådan, at så bliver der færre, der modtager offentlige ydelser og er uden for arbejdsmarkedet, når vi begynder at bruge de her præparater. Og der er sket nøjagtigt det modsatte. Antallet af børn og unge under 18 år, som er blevet til sociale tilfælde, efter SSRI'erne kom på markedet, det øgede med en faktor 35. Altså ikke 200% eller 500%, en faktor 35. De her præparater, som kan have en positiv effekt hos nogen i en kort tid, de skaber kroniske sygdomme. Og det beskriver Whittaker jo også, at 10% af børn, der får ADHD-medicin, konverterer til bipolar sygdom. Det man kaldte maniodepressivitet i gamle dage. 10% af dem, der får SSRI-præparater, konverterer til bipolar sygdom. Det er godt nok at komme fra asken i ilden. Det er meget, meget værre, fordi når man er bipolar, så skal man behandles med de her dødsensfarlige antipsykotika. Og også der har vi jo set, at antallet af bipolare diagnoser er simpelthen eksploderet, efter de her præparater kom på markedet. Tænk engang, det er også øget med en faktor 35. WHO lavede en undersøgelse i lavindkomstlandene for at kigge på skizofrene der og se, hvordan det gik med de der stakkels mennesker, som ikke fik så meget medicin, for det havde man ikke råd til. Og til den WHO's store forbløffelse, så gik det meget bedre end i Vesten. Den var jo knæ med svær sluge, og så vidt jeg husker Whittakers bog, så gentog WHO undersøgelsen og kom frem til det samme resultat. Jeg har fået den opfattelse, at uanset hvilket det bringer mig meget hurtigt ind på en anden myte, som er meget sejlivet og som faktisk også gør mig vred. Og den har I hørt. Det er den der med, og der kan jeg godt nævne navne, fordi det har han sagt offentligt, Poul Hvidbæk for eksempel, at give et SSRI-præparat, det er jo ligesom at give insulin til en diabetiker. Og det ønsker vi vel ikke at holde op med, eller hvis det virker, og sådan et eller andet kan han finde på at sige. Jamen det passer jo ikke. Den der hypotese om, at deprimerede mangler serotonin i hjernen, den holder ikke vand. Den er blevet lagt død for år tilbage. Og
jeg må sige, at den er de efterhånden godt klar over i dansk psykiatri. At den holder sgu ikke rigtigt. Og der er altid lavet nogle dårlige undersøgelser, der viser, det industrien gerne vil have, ikke? Det er sådan et godt salgsargument. Ja, du mangler serotonin. Nu får du lige noget i en pille her, ikke? Fint. Ja, men de gode undersøgelser, der er lavet, de har overhovedet ikke kunne bekræfte, at det holder ikke det ringeste. Og et af de vigtigste argumenter imod det er vel i virkeligheden, at SSRI, de øger serotonin. Men der findes lægemidler, der virker på depression, der sænker serotonin. Det er jo i virkeligheden sådan noget købmandssnak, ikke? Din hjerne er i kemisk ubalance. Nu får du noget, der retter op på din ubalance, ikke? Det er som at gå i Irma. Jamen, det er jo også forkert. Man har aldrig kunne vise, at der var en kemisk ubalance. Men det, der sker, er, at man skaber en kemisk ubalance ved at give SSRI-præparater. Og det ved man. Hvorfor gør man det? Fordi når der kommer så meget serotonin op i hjernen, så lukker receptorerne ned. De forsvinder. Hele organismen er en meget, meget fin homeostatisk mekanisme, og når man trykker den ene vej, så trykker organismen den anden vej, fordi nu prøver man jo at forstyrre balancen, ikke? Og de der receptorer forsvinder så. Og hvad sker der så, når man holder op med at give SSRI? Så er der pludselig for få receptorer, og så får man forfærdelige symptomer. Og nogle af dem kan godt være depressionssymptomer. Og så er der mange andre symptomer, som elektrisk stød igennem hovedet, og jeg ved ikke hvad. Ting folk aldrig har oplevet før, og som faktisk kan føre dem til selvmord. Så perioden, når man holder op, er også farlig. Det ser ud til, at hver gang man gør noget, så er det farligt. Når man starter SSRI, så øger der risikoen for selvmord. Når man øger dosis, eller laver om på tingene, eller holder op, så er det også farligt. Så det var det der med den kemiske ubalance, for det er noget, vi skaber. Og det er der, Robert Whittaker er så fantastisk. Og det er godt, at hans bog kommer på dansk, fordi den er meget, meget imponerende. Han er videnskabsjournalist, og jeg har hørt ham holde foredrag på Hormonhospitalet sidste år. Og han er en meget grundig mand, og han sørger for også at have nogle dygtige psykiatere, han arbejder sammen med, så han afstemmer, hvad han skriver, så han er sikker på, at han ikke bevæger sig ud af en tangent og bliver beskyldt for at være antipsykiatrisk, ligesom Ronald Lang lancerede der i 60'erne, ikke? Og jeg har lært meget af hans bog, og det er dybt, dybt skræmmende. Hans påvisninger af, at altså for det første griber han fat i insulin-ideen og siger, hvis det nu var rigtigt, at nu havde vi fundet nogle fantastiske lægemidler, der går ind og korrigerer noget, der er forkert, så må det jo være sådan, at så bliver der færre, der modtager offentlige ydelser og er uden for arbejdsmarkedet, når vi begynder at bruge de her præparater. Og der er sket nøjagtigt det modsatte. Antallet af børn og unge under 18 år, som er blevet til sociale tilfælde, efter SSRI'erne kom på markedet, det øgede med en faktor 35. Altså ikke 200% eller 500%, en faktor 35. De her præparater, som kan have en positiv effekt hos nogen i en kort tid, de skaber kroniske sygdomme. Og det beskriver Whittaker jo også, at 10% af børn, der får ADHD-medicin, konverterer til bipolar sygdom. Det man kaldte maniodepressivitet i gamle dage. 10% af dem, der får SSRI-præparater, konverterer til bipolar sygdom. Det er godt nok at komme fra asken i ilden. Det er meget, meget værre, fordi når man er bipolar, så skal man behandles med de her dødsensfarlige antipsykotika. Og også der har vi jo set, at antallet af bipolare diagnoser er simpelthen eksploderet, efter de her præparater kom på markedet. Tænk engang, det er også øget med en faktor 35. WHO lavede en undersøgelse i lavindkomstlandene for at kigge på skizofrene der og se, hvordan det gik med de der stakkels mennesker, som ikke fik så meget medicin, for det havde man ikke råd til. Og til den WHO's store forbløffelse, så gik det meget bedre end i Vesten. Den var jo knæ med svær sluge, og så vidt jeg husker Whittakers bog, så gentog WHO undersøgelsen og kom frem til det samme resultat. Den opfattelse, at uanset hvilket psykofarmakon det drejer sig om, så skal vi bruge dem så lidt som overhovedet muligt. På lang sigt
opnår vi mere ved at prøve slet ikke at bruge de her præparater. Og det gælder også skizofreni. Det er meget, meget mærkeligt at konstatere, at sådan ser det faktisk ud, hvis man er åben over for videnskabelige kendsgerninger og ikke er optaget af at beskytte sit fag, hvor man endelig er sluppet af med Sigmund Freuds uvidenskabelige psykoanalyse, og nu har man kan kaste sig i armene på den biologiske psykiatri. Og så duede den heller ikke. Det er jo noget af et nederlag for psykiaterne, men de bliver nødt til at se det i øjnene, og det ved de ikke. Der var jo for eksempel en amerikaner, jeg kan ikke huske hans navn, men han satte sig for at snakke med de skizofrene i en villa, i stedet for at give dem medicin. Og da han begyndte at publicere nogle rigtig gode langtidsresultater, så forsvandt fondsmidlerne fra National Institute of Mental Health, fordi der sad nogle store elefanter der, som bestemt ikke skulle udfordre deres paradigme med, at mindre medicin er nok det bedste, eller slet ingen medicin er måske endnu bedre. Så døde den funding, og sådan har det været hele vejen igennem, og der er Whitakers bog også meget afslørende om, hvordan eliten sidder og styrer alle andre med hård hånd. Der er en børnepsykiater i Jylland, der hedder Lisbeth Korteborg, som er medlem af Læger Uden Sponsor, ligesom jeg er. I Norge er det mere direkte, der hedder den Læger mod korruption, men altså læger uden sponsor. Jeg har snakket med Lisbeth igennem årene, og hun har fortalt mig, hvor hårdt presset hun er af sine lægelige chefer i hospitalsvæsenet. Og Lisbeth har holdt foredrag på et møde arrangeret af Sundhedsstyrelsen for ikke så længe siden, hvor hun sagde, at hun seponerer mere medicin hos børn, end hun starter. Fordi hun seponerer den medicin, hendes kolleger har startet, og som de praktiserende læger har startet. Og hun siger, at det er hamrende svært at få overbevist forældrene om det, for de er syltet ind i, at nu skal lille Peter have det her, fordi han har jo ADHD. Men det går, og hun kan få forældrene med på det. Og sidst jeg mødte hende, sagde hun, at jeg ikke startede en ny behandling de sidste 4 måneder. Hun er børnepsykiater. Det kan lade sig gøre. Men de ser jo så skævt til hende, at jeg sagde til hende, ved du hvad, hvorfor holder du ikke op og går ud og åbner din egen klinik, som skal være en afvænningsklinik? For det er der sindssygt hårdt brug for. Stoppe medicinen på de her ulykkelige mennesker, som ikke kan stoppe den selv. Tænk, det synes Lisbeth var sådan en god idé. Så den 1. november går hun i egen praksis, blandt andet med det formål at sige farvel til sygehusvæsenet. Ja, det er ikke en god historie. Vi skaber kroniske patienter i et fuldstændigt uhyggeligt omfang. Og det er derfor, at jeg slutter mine 2 kapitler om psykiatri i min bog med en meget provokerende konklusion. At jeg skriver, at da lægerne ikke kan håndtere de her lægemidler, så vil samfundet være bedst tjent med, at de overhovedet ikke fandtes. Det læste jeg højt for Lisbeth, da hun besøgte mig, og jeg sagde til hende, du må ikke grine af mig. Du er psykiater. Tænk, så sagde hun bagefter, jeg er enig. Jeg er jo intern mediciner, så jeg er sådan en, der er uddannet til at bruge lægemidler. Men jeg må sige, at i min interne medicinske karriere bestod min største indsats i at tage lægemidlerne fra patienterne. For det var jo det samme. Altså, så kom de der ældre, forvirrede personer ind, og så tog jeg alle lægemidlerne fra dem, og så sprang de nærmest ud af sengen 2 dage efter, ikke? Og var blevet 10 år yngre. De påvirker knoppen derop, og så mister de balancen. Og når de mister balancen, så brækker de hoften. Ved I, hvor mange der dør efter et hoftebrud? Nej, ved I det? En fjerdedel. En fjerdedel af de der gamle, når de får et hoftebrud, det er en dødsdom for en fjerdedel af dem. Så får de lungebetændelse eller blodpropper, eller hvad de ellers får. Og nogle af de der helt vanvittige ting har jeg også beskrevet i bogen. Jeg har et underafsnit, der hedder Penge lugter ikke. Der har vi så pengene igen, ikke? Det var Vespasian, der sagde det, da han lagde afgift på urinalerne i det gamle Rom, ikke? Og han blev bebrejdet, at hvad var det for noget at beskæftige sig med at tage penge for pis? Og så siger han, jamen penge lugter ikke, siger han så. En god historie, ikke? Så jeg har skrevet lidt om det der tåbelige, som hedder overaktiv blære. Det hed inkontinens, da jeg var læge. Så kom medicinindustrien og lavede det om til overaktiv blære.
Det var ligesom, da man fandt ud af, at Pfizers nye middel mod blodtryk gav nogle fantastiske resultater i underbukserne, ikke? Så hed det også pludselig erektil dysfunktion. Så skulle det ikke hedde impotens, vel? Så jeg har fået en dysfunktion. Jeg vil ikke sige, hvad det er, men altså, der findes et godt middel mod det. Ja. Der stod i avisen, at 300.000 danskere lider af overaktiv blære, ikke? Hold da kæft, ikke? Der er sgu nogle underbukser, der skal vaskes der. Og når man så kigger på Cochrane-reviewet om overaktiv blære, så er det et eller andet med, at i den gruppe, der bliver behandlet, der har de tissetrang 10 gange i døgnet, og i den gruppe, der ikke bliver behandlet, har de tissetrang 9 gange i døgnet. Og det er signifikant, og så sælger man lægemidlet. Jeg ved ikke, hvad der er værst. Det er jo en værdidom, men der er noget, vi mangler, som er meget, meget alvorligt. Og det er selvmordene. Jeg har været i en direkte debat i tv med Tina Hormann, der er børnepsykiater ude på Klostrup, hvor jeg bliver ved med at sige til hende, at jeg kan altså ikke forstå, hvordan I tør behandle børn og unge med antidepressiva, når det I frygter allermest er, at et barn tager livet af sig selv. Og så behandler I gudhjælpende med stoffer, der øger risikoen for, at det her sker. Det giver ikke nogen mening for mig. Og så siger Hormann jo noget med, ja, men man skal observere dem tæt, og og det har jo en effekt på depressionen og så videre, og det forstår jeg også godt. Men man kan jo ikke observere sine børn hele tiden. De kan gå op og hænge sig på badeværelset, mens man sidder og ser et eller andet Borgen i fjernsynet, ikke? Det kommer man aldrig over. Og der synes jeg, den bliver rigtig slem med den manglende redelighed i psykiatrien. Jeg har jo debatteret med Lars Kessing i Aftenshowet, hvor jeg faktisk bliver ret sur på ham. Fordi han bliver ved med at hævde, at det var da rigtigt nok, at antidepressiva øger risikoen for selvmordsadfærd hos børn og unge. Men så påstår han, at det øger ikke risikoen for selvmord. Ej, den er altså langt ude. Altså, når man øger selvmordsadfærden, så øger man altså også risikoen for selvmord. Og det er faktisk dokumenteret i den videnskabelige litteratur. Men det er jo det, Lundbæk siger. Og Lundbæks CEO Ulf Winberg er jo gået så langt, så han i et radioprogram påstod, at Cipramil og andre af Lundbæks præparater, de nedsætter risikoen for selvmord. Jo, det har han sagt. Jeg har det, jeg har skrevet det ned, og jeg har oversat det til engelsk. Det skrev advarsel for mine kolleger i resten af verden. Han har sagt, de nedsætter risikoen for selvmord. Men det var en meget dygtig journalist, der interviewede ham, Solveig Bjørnstad. Og hun blev så ved med at bore ind til det her. Ja, men hvordan kan det være, at du kan sige det, når der på indlægssedlerne står, at der er øget risiko for de her ting? Og så siger Winberg, men det skulle også laves om, og han ligesom antydede, at der vil komme en ændring af de der indlægssedler. Vel ved der ej. Han bliver også spurgt om noget andet, der er meget interessant. Han bliver spurgt meget direkte, om Lundbæk sælger markedsførte Cipramil og Cipralex til børn og unge, for det var ulovligt. Det svarede han ikke på. Han sagde, ja, men det skal man jo ikke. Det er jo ikke noget overbevisende svar. Gør de det, eller gør de det ikke? Og adskillige af de store medicinalfirmaer er jo blevet idømt kæmpe bøder for netop det. Og markedsfører tingene ulovligt, blandt andet antidepressiva til børn og unge. Det var der vist noget med, at Lundbæks partner i USA gjorde, firmaet Forest. Og de fik en kæmpe bøde. Det gjorde de faktisk. Og Forest gjorde også det, at de havde 19.000 læger i deres advisory board. 19.000. Det er ikke for at få god råd, det er for at korrumpere lægerne selvfølgelig. Og de kaldte dem konsulenter for en aften. Og så blev de inviteret ud på en af Manhattans fineste restauranter. Der var ingen konsulentydelser, men de fik et honorar og blev kaldt konsulenter. Og det er derfor, jeg er bekymret for, at der er 1000 danske læger, som har Sundhedsstyrelsens tilladelse til at kalde sig konsulenter eller sidde i et advisory board i et firma.
For de er ikke så dumme i firmaerne, at de skal have et godt råd hvert minut på døgnet. Det er en sofistikeret form for korruption. Man køber sig loyalitet. Altså, der skal jo meget til for som psykiater at gå ud og sige, at man skal behandle så lidt som overhovedet muligt, og i så kort tid, og i lav dosis og alt muligt. Hvor længe tror jeg, man bliver siddende i Lundbæks Advisory Board, hvis man siger sådan nogle ting? Så det er ligesom med Pavlovs hunde, det opdrager jo psykiaterne til at gøre de forkerte ting. Jeg har været meget aktiv i Europaparlamentet de sidste 3 år. Jeg har prøvet at påvirke lovgivningen omkring kliniske forsøg, og faktisk også med en vis succes, hvilket jeg er meget forbløffet over. For jeg har aldrig haft succes med danske politikere, og så begyndte jeg at beskæftige mig med EU, og så har de faktisk fortalt mig, at min konstante tilstedeværelse og rådgivning, hvor de kunne imødegå industriens argumenter, har været afgørende for at få skabt et flertal for de ting, vi gerne vil i Europaparlamentet. Nemlig at få adgang til alle de upublicerede forsøg, industrien ligger inde med, og som jo siger noget ganske andet. Og også få adgang til industriens rådata, fordi det, de analyserer, kan vi heller ikke stole på. Og det er også på vej i den europæiske lægemiddelstyrelse, hvor vi jo var de første, der skabte et gennembrud i lægemiddelstyrelsen i Europa. Vi ville have adgang til nogle upublicerede forsøg om slankepiller, og det kunne vi ikke få, for det var jo kommercielt, konfidentielt, hed det så. Man beskytter hele tiden industrien, man tænker ikke så meget på patienterne. Og det ene præparat var så farligt, så det nåede at blive taget af markedet, før vi overhovedet fik adgang til de der rapporter. Så klagede vi til den europæiske ombudsmand, der betragtede vores sag som en af de vigtigste i hele ombudsmandens historie. Og de støttede os, og vi kom med gode argumenter, der ikke var til at skyde igennem 3 år. Og så blev EMA anklaget for maladministration, altså embedsforsømmelse, og så var de nødt til at vende rundt på en tallerken, og nu var de pludselig positive og ville gerne give adgang til borgerne. Det er jo EU's principper, der skal være adgang til mekanikken i embedsværket for at skabe tillid. Så sidder vi sidste år i sommer og soler os i vores succes, nogle søde piger fra nogle kæmpe store consumerorganisationer, som ikke modtager penge fra medicinalindustrien. Over hvor langt vi er nået med politikerne, og hvordan skal vi nu komme videre? Og så siger jeg, ja, men vi kan jo lave en hjemmeside, hvor vi putter alle industriens skandaler op, så folk hele tiden kan læse, hvor store forbrydere de er. Og så gik jeg hjem og gjorde præcis det modsatte. Sådan er det nogle gange i psykologien, ikke? Jeg kan ikke forklare det. Der blev ikke lavet nogen hjemmeside, men jeg gik i gang med at skrive min bog. Og hvorfor gjorde jeg det? Ja, altså for det første så satte jeg mig for at finde ud af, at industriens rutineundskyldning, når et firma har begået bedrageri i forskning og markedsføring, som har kostet 10.000 af patienter livet, så hedder det så altid, at der er, på engelsk hedder det rådne æbler i alle brancher. Men jeg satte mig så for at finde ud af, om det bare var et enkelt rådne æble i ny og næ, eller om det var hele korn, der var rådne. Så jeg gjorde det, at jeg fandt de 10 største medicinalfirmaer, og så googlede jeg dem med ordet fraud, som kan betyde både bedrageri og svindel på dansk. Og jeg fandt jo så ud af, at der var nogle saftige sager inden for bare de sidste 5 år, hvor alle 10 firmaer havde begået bedrageri og svindel i et sådan omfang, at det kunne betegnes som organiseret kriminalitet efter den amerikanske lovgivning. Og organiseret kriminalitet, det er, hvis man gør de samme ting igen og igen, og at det har karakter af alvorlig kriminalitet. Og det er blandt andet bedrageri, bestikkelse, obstruktion af rettens gang, trusler mod vidner, og hvad der nu ellers kan være af hyggelige ting, ikke? Og det opfylder industrien til fulde. Jeg har kun fundet et firma, der er dømt for organiseret kriminalitet og en sammensværgelse. Det var Pfizer, verdens største medicinalfirma. Men da jeg er forsker og ikke jurist, så er jeg sådan set ligeglad med, hvem der er dømt og hvem der ikke er dømt. Når jeg kan se, at de laver det samme alle sammen, så opfylder deres forretningsmodel kriterierne for organiseret kriminalitet. Jeg var godt nok overrasket, da det gik op for mig, at lægemidler er den 3. hyppigste dødsårsag. For det fortæller os jo, at vi er ude af stand til at styre vores brug af lægemidler. Det er jo meget mærkeligt, når vi nu hører så meget om, hvor meget lægemidler har gjort for os, og at statiner kan forlænge livet, og jeg ved ikke hvad. At det kan være den 3. hyppigste dødsårsag. Der er studier fra USA og Norge, og en rapport fra EU-kommissionen, som alle sammen, de svarer faktisk meget godt til hinanden. Så jeg føler, at jeg er på ret god grund, når jeg siger, at det er den 3. hyppigste dødsårsag.
Og vi ved også noget om, hvad det er. I halvdelen af tilfældene, der dør patienterne, selvom de får behandlingen, som den er foreskrevet af myndighederne. Der er altså ikke nogen, der gør noget forkert. Halvdelen dør alligevel, fordi de lægemidler, vi har mange kedelige virkninger og mange skadevirkninger. Den anden halvdel dør på grund af fejl. Og det kan være, fordi man bruger for høj dosis. Et ældre menneske, der pludselig kommer til at tage hele ugedosis i stedet for kun én dosis, eller hvad det kan være. Eller læger, som ikke er opmærksomme på alle de sikkerhedsforanstaltninger, der knytter sig til hver eneste lægemiddel. Og vores regulatoriske myndigheder svigter os jo på det forfærdeligste, fordi de bruger det, som jeg har kaldt en pseudoløsning. Altså man har et nyt præparat, som skal et eller andet, skal virke mod ondt i knæet, eller hvad ved jeg. Og så er der lige de der 30 kontraindikationer og forsigtighedsforanstaltninger, og jeg ved ikke hvad. Dem lister man så op. Men er der nogen læger, der kender alle dem? Overhovedet ikke. Før jeg blev læge, var jeg biolog, og der arbejdede jeg i medicinalindustrien og lavede forsøg med et gigtpræparat, der hedder Naproxen. Og jeg var rystet. Jeg var jo biolog. Jeg var rystet, da jeg læste, hvor mange bivirkninger det der præparat havde. Og jeg tænkte, det skal jeg da aldrig nogensinde spise det her. Det er da alt for farligt. Prøv at forestille jer en pilot, der flyver rundt med 10.000 knapper op i cockpittet, ikke? Svarende til 10.000 advarsler på vores lægemidler, og kommer ud i et forfærdeligt både tordenvejr og tornado, og jeg ved ikke hvad, og han synes, at nu bliver jeg sgu nødt til at trykke på 5 knapper samtidig. Men han aner ikke, hvad der sker, når han trykker på de 5 knapper samtidig. Vil vi flyve med sådan nogle piloter der? Det vil vi da ikke. Og det er jo i virkeligheden det, der sker, når man til et ældre menneske ser en sygdom af gangen, og så siger, du skal have et præparat for hver eneste sygdom. Og så får man 5 eller 10 præparater samtidig. Der er ingen, der aner, hvad der sker, andet end at vi ved, at det er sådan rimelig skadeligt. Okay? Og det er det, som Ben Goldegger i sin bog Bad Pharma kalder fake fixes. Jeg har oversat det til pseudoløsninger. Og hvis man så finder ud af, at et præparat giver leversvigt, og man kan dø af leversvigt, hvad gør Food and Drug Administration så? Trækker de det tilbage fra markedet? Nej, for de er så industrivenlige. Nej, så kommer der en ny advarsel, som hedder, at nu skal lægerne huske at tjekke levertal en gang om måneden. Og hvis man begynder at blive gul i huden og kvalme og alle de der ting, som tegn på, nu er leveren ved at hoppe af, ikke? Så skal man søge læge. Jamen det er da glimrende. Og hvad sker der så i praksis? Der er jo empirisk evidens for, at det er fake fixes. Der er ligefrem lavet undersøgelser, som viser, at de læger, der overhovedet ved, at de skal tjekke levertal. På et statin for eksempel. Vi får tudet ørerne fulde af, at statiner er så ufarlige, så vi skal nærmest have dem i drikkevandet, fordi de er så gode til at få os til at leve længere. Men nogle af dem giver altså leversvigt. Ikke hos så mange, men det sker. Så det er et statin, jeg har det her fra. Nogle læger ved det ikke. Andre læger ved det. Og efter et par måneder, hvad sker der så? Så holder man op, ikke? Ja, det går sgu meget godt. Ikke? Ja, de siger godt nok i Sundhedsstyrelsen, jeg skal tjekke levertal hver måned. Skal jeg så gøre det de næste 30 år? Så skal patienten hen og få taget en blodprøve hver måned de næste 30 år. Det giver da ingen mening. Så holder de op, ikke? Og man kan jo også få et leversvigt imellem den første, ikke? Hvis man nu får tjekket levertal den første, så kan man få et leversvigt den 14. Ikke? Så er man fandme også dårligt stillet, ikke? Vi sælger så mange lægemidler i Danmark, at hver dansker kan spise 1,5 voksendosis i hele livet, fra de bliver født til de går i graven. Så jeg har lavet nogle private overvejelser i min bog, hvor jeg er kommet frem til, at vi behøver kun bruge 5% af de penge, vi bruger på vores lægemidler. Og så kunne vi bruge de der 600 milliarder dollars om året på meget mere væsentlige ting her i verden. Og så vil vi også få en sundere befolkning, der vil leve længere. Fordi når vi slår så mange ihjel med vores lægemidler, så er det altså revende galt. Så nu kan I forstå, hvorfor jeg har skrevet bogen. Der er kun 2 kapitler om psykiatri, den handler om alt muligt andet også. Så jeg agter at presse maksimalt ud af bogen. Jeg er ved at forberede en forelæsningsturné i Nordamerika på forskellige universiteter, fordi jeg kender mange folk derovre, jeg vil godt have folk i tale og få dem op af stolen, så vi ligesom kan få skabt en anden bevægelse om, at det her, det er simpelthen, det er jo for vanvittigt. Der er slet ikke tilstrækkelig lægemiddelsikkerhed på noget som helst.
område inden for medicinen. Og til min store glæde, så er den allerede ved at blive oversat til spansk, og en af mine tenniskammerater, der har hørt om det, og jeg sagde, jamen den er ved at blive oversat til flere sprog, så siger han, så vil jeg gerne have den på russisk. Så siger jeg, det skal du få, for den er ved at blive oversat til russisk. Så den vil blive oversat til en række sprog, hvilket jeg er meget glad for, fordi jeg vil prøve at påvirke politikken. Og om det så kun er en lille bit smule, så er det så galt i øjeblikket, at vi må hjælpe hinanden med at skubbe den rigtige retning. Og det gælder ikke kun psykiatri, det gælder overalt. Har du noget fra Sundhedsstyrelsen eller fra ministeriet? Nej, der råder jo den der ulykkelige, naive tro på public-private partnerships, at det er så helt fantastisk, ikke? Og nu skal regionerne stå skoleret og levere patienter til alle industriens forsøg, og det skal gå glat igennem og alting, ikke? De glemmer ligesom at sige, jamen det er da meget godt at samarbejde med industrien, men det skal ikke være på industriens præmisser, det skal være på vores. Hey, industrien kan betale for forsøgene, men skal ikke have noget som helst med dem at gøre. Det er en af de vigtigste ting, jeg skriver i bogen. Det er jo fuldstændig absurd, hvis jeg er anklaget i en retssag og møder op med 15 meter papir og siger til dommeren, jeg har produceret al evidensen selv. Nu skal du vurdere, om jeg er skyldig eller ej. Jamen, det er jo sindssygt, ikke? Og det er jo det, industrien gør. Og vi ved i forvejen, de snyder, så vandet driver. Det er min bog fuld af, både i forskning og i markedsføring. Hvad kunne så sætte i stedet for, hvis man for eksempel skal ned på medicin? Vi skal bruge den her medicin så lidt, som vi overhovedet kan. Og så siger du, hvad kan vi så sætte i stedet? Altså, hvis jeg skulle blive ramt af en psykiatrisk lidelse, så vil jeg sige nej tak til medicin. Overhovedet. Jeg vil slet ikke turde spise noget af det der. Altså, helt raske, som har taget en Fontex, de er jo blevet selvmordstruede. Og der var en amerikansk college-studerende, der hængte sig i Eli Lillis laboratorier i Indiana. Hun skulle bare tjene penge til studierne, hun fejlede ikke noget. Så det kan komme meget hurtigt. Så altså personligt vil jeg ikke turde spise noget af det skidt der, men det er så min egen opfattelse. Altså for eksempel er det jo vist, at motion er en lige så god behandling som SSRI-præparater. Nu dyrker jeg meget motion i forvejen, så jeg bliver nok ikke lige ramt af det, men der er så mange ting, du kan gøre. Psykoterapi har effekt ved rigtig mange ting, især angstlidelser, men også depression. Så det er jo det at prøve sig frem, hvad der hjælper hver enkelt, hvis jeg bare skal supplere, ikke? Men først og fremmest det, at man ikke er ensom, og man ikke bor alene. Ja. Altså, det er det allervigtigste. Ja, det synes jeg. Altså, ensomhed er det største problem. Ja, og der er mange psykiske lidelser, de varierer i intensitet, så hvis man lige tilfældigvis, hvor man er begyndt at spise gule ærter, har fået det bedre, så tror man det er derfor. Så det ja. Jeg tænkte faktisk på dit svar, sådan, i hvert fald for mennesker, der får skizofreni, åben dialog. Det er meget en måde, at vi kan bryste os og synes, at vi har det rigtig godt, når vi får 20% recovery-tal her i Danmark. Men lige derover får man 83%. Og så tænker man, hvis det var kræft, så vil og Kræftforeningen, tror du Kræftforeningen vil forvente og acceptere, at vi skal bare nøjes med 20%? Cymbalta, det var et præparat, jeg læste om antidepressiv, som jeg ved er blevet godkendt i England, nemlig for inkontinens, eller hvad hedder det, ja. Overaktiv blære. Ja. Og den viser, det var ret interessant, fordi den viser i voksenbefolkningen der, at et forøget selvmordstankeprocent, den der. Da Eli Lilly forsøgte at få tisseriet godkendt som indikation hos FDA, så sagde FDA nej. De fik den ikke godkendt. Og uafhængige forskere kunne så ikke få adgang til de forsøg, de havde lavet, som også for eksempel for at se, hvor mange blev så selvmordstruede. Nej, det kunne man ikke få adgang til, for når FDA havde sagt nej til et lægemiddel, så var det dødhemmeligt alt sammen, ikke? Det er jo fuldstændig urimeligt, når man tænker på, at patienterne lægger krop til forsøg for at gavne andre patienter og videnskaben. Altså opfatter industrien patienterne som deres ejendom, og de data, de har givet anledning til. Det er jo så horribelt, så det minder mig om kolonitiden. Altså, hvad er det slaveri? Hvad er det for noget? Jeg vil gerne have et oprør fra patienterne.
Men hvad er det, der gør, at der ikke er en eneste politiker, som har rejst op og sagt, nu er det altså stop, fordi nogle af de ting, du har fremført her i dag, jeg husker tilbage til gavebevægelsen der først i 80'erne, og nu LAP, de har råbt og skreget om det her i årevis. Nu kommer der sådan en meget hardcore dokumentation for dig også. Men på intet tidspunkt er der nogle politikere, som stiller sig op og siger, nu er det slut, nu må vi gøre noget andet. Ja, det politikere mere end noget andet fokuserer på, det er alle de der kræftpakker. Og det er altså ikke rimeligt, fordi vi dør af alt muligt andet end kræft, og vi har andre lidelser end kræft osv. Så jeg har mange år været fortaler for, at psykiatrien var uleset og ikke fik de midler, de havde behov for. Men efter jeg har sat mig ind i tingene, så må jeg indrømme, at der spildes godt nok mange penge i psykiatrien, fordi man producerer patienter ved, at man ikke kan styre lægemidlerne. Så jeg er lige ved at mene, at vi skal måske snart den anden vej nu, fordi det er blevet helt ustyrligt. Har du nogle forslag eller idéer til, hvad man som psykolog, når man sidder med den ene efter den anden samtalepartner, som fortæller om, at de tager 4 til 5 forskellige præparater, og man kan høre, at mange af de ting, de oplever, kunne være symptomer på noget af det her medicin? Jeg vil læse på det. Læse Whittakers bog og læse alt muligt andet og sætte mig ind i tingene. Måske ikke sammen med sin klient. Ja, præcis. Og ja, altså det hedder så altid, at man må endelig ikke gøre noget, uden det i samråd med lægen. Men da lægen jo netop kan have den opfattelse, at det er hamrende vigtigt, at man er på det lige til man dør, ikke? Så kan det jo godt være, at man skal være lidt ulydig. Det var dig, der var inde på den, ikke? Og ligesom siger den, jo, men altså, hvis man nu trapper meget, meget langsomt ned, det er jo også det, læger selv ville have gjort. Kan man så ikke som psykolog tillade sig at sige til patienten, kunne du ikke tænke dig at prøve det? Og så skal du være klar over, at det er ligesom at være narkoman. At nu kommer du på en kold tyrker, du vil risikere at få det af helvede til. Så det eneste du ønsker er at komme tilbage på lægemidlet. Men så sig til dig selv, det er jo også sådan narkomanerne har det. Et slagkraftigt argument, psykiaterne jo har benyttet så meget af, det er, jamen det er jo så vigtigt at holde selvmordstruede personer på SSRI-præparater. Jamen det er jo faktisk formentlig det modsatte. Så det argument, det holder i hvert fald ikke. Det gør det ikke. Vi giver ikke SSRI-præparater for at forebygge selvmord. Det argument, det holder ikke. Og har du gjort nogle overvejelser i forhold til uddannelsen af de kommende professionelle? At punkt 1 må være at undgå en professionel, der er på lønningslisten i medicinalindustrien. Og som patient kan man gøre ganske meget. Man kan spørge sin praktiserende læge, sidder du i et advisory board i et medicinalfirma, eller er konsulent for et medicinalfirma, eller modtager du besøg af lægemiddelsælgere? Og hvis ens praktiserende læge gør det, så kan man sige, at jeg vil gerne finde en praktiserende læge, som ikke modtager de der sælgere, fordi det er veldokumenteret, at det ødelægger folks rationelle syn på lægemidler og modtage besøg af lægemiddelsælgere. Jeg vil tilføje her, at der er masser af ansatte sundhedspersonale, sygeplejersker og psykologer og socialrådgiver, som simpelthen ikke tør gå imod den ideologi som den dominerende læge. Er der ikke nogen her til stede for Hillerød Hospital? Eller Helsingør Hospital, ikke? Så derfor er det hele ånden, hele den magt, de læger, som sidder og som er betalt af lægemiddelindustrien. Så det er hele den ånd, de lægger ned over, ikke? Og det er jo bare et vink. Ej, det bruger vi ikke her. For 18 år siden blev jeg tvunget på Frontex, og jeg fik hurtigt en reaktion, som jeg slet ikke kunne genkende mig selv. Jeg gik til lægen, jeg gik til psykiateren og sagde, at det her det er ikke rigtigt. De sagde, du skal endelig fortsætte. Og så blev jeg tvunget til at tage piller i 8 år, indtil jeg blev førtidspensionist. Og så kunne jeg da heldigvis stoppe med pillerne uden at få nogle følger, for så er man ude på B-holdet. Hvad gør man med sådan nogle bivirkninger? Kan man indberette dem efter så mange år? Jeg ved ikke, hvad reglerne er om, hvor gamle de må være, men vi kender jo faktisk bivirkningerne ret godt på SSRI-præparater. Jeg var på et
kursus engang, hvor en farmaceut, der hedder Bernhard Rüdinger, han medvirkede og fik udleveret medicinlister for alle os, der var på kurset. Og han påviste, at der var flere på kurset, som fik mediciner, der direkte modvirkede hinanden og i kolossale doser. Hvad siger man til læger, der ordinerer sådan noget? Må jeg ikke blive fri for at sige, hvad jeg vil sige, for det bliver optaget på film. Så på vittighedstegninger har I sådan nogle sætter og stjerner og så videre, ikke? Altså man bliver vred, og man bliver ked af det. Og noget af det værste, som jeg slet ikke har berørt, det er den der kæmpe misforståelse, at når patienterne får symptomer og får det af helvede til, så er det sygdommen. Medicinalfirmaerne har været fantastisk gode til at bilde lægerne ind, at uanset hvor skrækkelige bivirkninger de fik af de her præparater, så var det jo sygdommen, og de skulle bare blive ved. Og hvis de fik endnu skrækkeligere symptomer, så var det fordi, de skulle have højere dosis, eller i behandling med 2 eller 3 præparater, og så er vi helt ude på noget, der er vanvittigt, og det er der desværre meget af. Det var en rigtig god kommentar, du kom med.